Rosendal betydeligt bedre end sidst. Rosendal betydeligt bedre. Arbejde videre. Og Højgaard. Og her har vi, ja, Edelberg. Det er glimrende, Edelberg. Glimrende. Holmstrup. Og Bergehold. Godt at se dig, Bergehold. Nielsen. Mikkelsen. Og Østergaard. Ja, der skal vi nok få en udmærket læge ud af. Og Niels Holger. Vi må tage os ved lidt senere. Så fortsætter vi forelæsningen. Undskyld, lektor Johansen. Der må jeg tale om fejl. Der skal man ikke tale om nogen fejl. Ja, du forventer vel ikke at bestå, så længe du skriver science fiction om mænd med kæmpe store brystvorter. Den slags pseudovidenskab hører kun hjemme i tegneserier, Holger. De tager fejl, lektor Hansen. Perpetua Bologna Maxima er bestemt ikke pseudovidenskab eller noget, der hører hjemme i tegneserier. Jeg glemmer helt, at jeg står over for et medicingeni her. Jamen, kom dog op til tavlen og bevis din påstand. Men jeg vil jo bare... Bevis det! Forbløf os nu alle med din banebrydende forskning. Altså, jeg har fundet flere beretninger om et nu uddødt brasiliansk stammefolk, som viser tydelige tegn på Perpetua Bologna Maxima. Aha. Ja, altså, de havde brystvorter på størrelse med tekopper. Jeg vælger. Ja. Så lad os se det. Hvad mener de? Hepatosarkom. Sjælden tumor. Brugadas syndrom. Det første eksemplar. Inferius genus. Spædbarn med overproduktion af brusk. Ja, jeg har det alt sammen opbevaret i formaldehyd. Jeg er ikke helt med. Jeg har det i glas. Dermed er det videnskab. Du har intet glas. Forstår du, hvad jeg siger, Niels Holger? Der er vel mere til videnskab, end at bare tænke i glas og krukker. At opbevare ting i glas og krukker er videnskab. Hvis du ikke har din forskning i tæt forseglet glas med formaldehyd, så kan det jo lige så vel være ikke eksisterende. Jeg ved, jeg har ret. Nej! Nej, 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 Niels Holger! Din opgave er at forblive dumpet. Nej, Niels Holger, jeg tror bare i nogen gang, at du har bevist, at du har en fremtid foran dig som en meget let begavet doktor. Ja, måske skulle man i virkeligheden bare kalde dig for, ja, Dr. Dum. Hvad har du tænkt dig? Hvad? Hvad er du der? Jeg har tænkt mig at mælke dig, Frederik. Nej. Nej, kan du være? Kan du være, Frederik? Kan du være, så? Du har ringet til alarmcentralen. Jeg kan move, Frederik, hvad? Nå. Jeg skal bruge en ambulance til. Til tulipanvind ud af trappen. Jeg skal høre, hvad det drejer sig om. Det er min ven, han har skåret sig. Han bløder meget. Er det bare din ven? Højre, din dumme på! Højre! Min bedste ven. Frederik? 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 Du skal blive på linjen, der er en ambulance på vej. Frederik? Bliv på linjen! Bliv på linjen! Frederik, vågn op!
Frederik. Frederik, er du vågen? Chris. Du mistede 3 liter blod, halvvejs igennem den første. Lærerne, de tager slet ikke tænkt på, hvad der kunne være sket, det er sikkert. Hvis ikke de havde fået den sat på igen. Satans. Videoen. Chris, giv mig din telefon. Frederik, jeg synes ikke. Giv mig din fucking telefon, Chris. Frederik, der er noget, du skal vide. Jeg fik overtalt Nora til at fjerne videoen, men... Den var blevet delt, og... Jeg har fået over 270.000 views. De kalder mig Salami Boy. Men det vigtigste er, at du er i live, Frederik. Og det er et mirakel i sig selv. Jeg vil ikke være i live, Chris. Fatter du ikke det? Jeg er kun i den her verden for, at folk de kan grine af mig. Så fortæl mig lige, hvor dit mirakel det er henne. Goddag, Frederik. Hvad vil du? Mit navn er Niels Holm. Jeg har udviklet en metode, der kan fjerne Perpetua, Bologna Maxima, helt aldeles, og udskifte det med normale brystvorter. Og det er selvfølgelig 100% organisk. Alt det, du skal gøre, er at vælge til brystvorter, som du vil have. Are you serious? Frederik, jeg kommer helt fra Odense. Jeg ved godt, det er overvældende. Men du behøver ikke at vælge nu. Sov på det. Så snakker vi ved i morgen. Men lige inden i går. Jeg tror selv ventet i 40 år. Kan jeg ikke få lov til at se dem? Fortryd, Frederik. Det lover jeg. Tak til Holger. Af hjertet tak. Thank you.